Hej med jer! Pæn goddag, børnis. Jeg hedder Mette. Jeg hedder Frank. Og vi skal begge to være trænere på Smashlejr her til sommer. Ja. Og vi glæder os helt vildt meget, gør vi? Helt sindssygt. Ja. Det er sådan, at lige nu der sidder vi faktisk og strikker programmet sammen til de forskellige lejre, der kommer her til sommer. Og vi håber helt vildt meget at se jer. Ja, man kan vel sige, at der er vel et ord, der går igen i år. Hvis I ikke er helt sikre på det, så kan man sige, at det bliver et licious år. Mega og super licious i virkeligheden. Licious år. Og hvis man ikke har helt styr på, hvad det der ord licious betyder, så skal man bare gå ind og tjekke hele det her lejrsystem ud. Man går ind på www.smash-lejr.dk. Og det bliver fedt. Det bliver super fedt. Så fedt. Og det er også sådan, at som noget helt nyt i år, der har vi lavet vores helt egen Instagram-profil. Så hvis man har lyst til at tjekke den ud, så går man ind på sin lille smartphone her, og så går man ind på Instagram, søger under Smash Lejr. Vær lige opmærksom på, at der ikke er nogen bindestreg, så det er bare Smash Lejr i et ord. Og så ansøger man lige, og så får man lov til at se alle de lækre billeder, vi lægger ud, sådan så I kan følge med i, hvad det egentlig er, vi går og laver, inden lejren begynder og sådan nogle ting. Præcis. Og det er også noget med, at vi ikke også på Facebook. Det er Facebook. Det er det nye der. Det er Facebook. Det bruger vi også. Det gør vi. Ha' et rigtig, rigtig dejligt nytår. Vi håber at se en hel masse af jer, og ellers så ses vi bare til sommer. Ja! Hej! Hej!